Kom til fyraftensmøde tirsdag den 14. november på Nordfyns Gymnasium kl. 17 til 18.30 for at høre noget om, hvordan man kan være en god støtte som forældre for sit barn i valget af ungdomsuddannelse. Goddag, mit navn er Kurt Rane Eriksen, jeg er rektor på Nordfyns Gymnasium. Hvorfor inviteres der til et fyraftensmøde med emnet, hvordan er man som forældre en god støtte for sit barn i processen med valg af ungdomsuddannelse? Jamen, det er fordi forældre og unge er vigtige sammen i den her proces. Vi gør rigtig meget ved at have uddannelsesmæssige orienteringsmøder, introdage og brobygning, men lige præcis dialogen mellem de unge og forældre er vigtig, og derfor skal vi også gøre forældrene bedre til at vide noget om uddannelser i den her sammenhæng. Har der været et fyraftensmøde i tidligere år? Nej, det har det ikke. Det er første gang, og det er et forsøg. Hvorfor er det kun forældre, der inviteres, og ikke også de unge? Jamen, fordi de unge har gennem introkurser og brobygning og uddannelsesmæssigt fået et rigtig godt indtryk af, hvordan uddannelserne er, men netop forældrene måske skylder vi lidt mere information om, hvordan processen er, og hvordan de kan støtte de unge i den videre valg. Hvem kan man møde? Jamen, man kan møde Eva Lykkegaard, som er uddannelsesforsker, som kan sige noget, hun er på SDU, og hun kan sige noget om unges uddannelsesveje og uddannelsesbaner. Man kan møde Karina Sørensen og Gitte Lillemo, som er UU-vejleder, og man kan møde mig. Og ikke mindst så kan man møde to forældre, som lige præcis har været igennem processen, og som har to unge i 1. G. Hvad kan man høre om? Jamen, man kan høre om, hvordan optagelsesreglerne er for gymnasiet og andre ungdomsuddannelser. Man kan høre om, hvordan fordelingen er. Man kan høre om, hvordan andre har tænkt i den her sammenhæng. Det er det, vi giver mulighed for sådan en eftermiddag. Hvad er formen på fyraftensmødet? Jamen, det er et oplæg først ved Eva Lykkegaard, og så er det oplæg ved Gitte Lillemo og Karina Sørensen og ved mig, som siger lidt om forskellige emner inden for det, vi nu har talt om, og som står i vejledningen. Og så kan man ikke mindst, som sagt, møde to forældre, som man kan stille spørgsmål til. Hvorfor er der ikke information om de enkelte uddannelser? Jamen, det er fordi, vi mener, at uddannelsesmesser og introarrangementer, det har været der i stort omfang i forvejen. Så det her er ikke en uddannelsesmesse. Det er ikke noget om de enkelte uddannelser. Det er noget om, hvordan man kan støtte ens barn med at foretage det valg, man skal igennem. Hvor og hvornår er det? Jamen, det er tirsdag den 14. november fra 17 til 18.30. Skal man melde sig til? Ja, det vil være godt, fordi så kan vi have en kop kaffe og lidt kage klar måske, og så ved vi, hvor mange der kommer. Men man må også godt komme, selvom man ikke har meldt sig til. Det skal vi nok klare os. Vi glæder os til at se jer.